Jeg skal her fortælle jer, hvordan vi laver en såkaldt arealopgørelse i LegoWorks 4. Vi har allerede lavet en klassifikation af vores billede, det vil sige, at vi har fået LegoWorks til at sortere alle pixels efter deres spektrale signatur, og har i det her tilfælde valgt 3 forskellige klasser. Formentlig er I endt med, at der skal flere end 3 klasser for at få en ordentlig dækning af drivhusene. Men for nemhedens skyld, så vælger vi så her 3 klasser. Det vi skal nu, det er, at vi skal lige ind og navngive drivhusene, så vi kan genkende dem igen. Vi ved, at det gule, det var det vi sagde, der var drivhuse. Og vi kan så gå ind her og skrive, at det er drivhuse. Sådan. Så vi siger, at det er drivhuse, og lukker den her. Og så skal vi ind under Tools, og så Classification, Tools, Classification, og så Report. Herinde, der kan vi så se, at vi har den her klasse, der hedder drivhuse. Der er cirka 14% af billedet, der består af drivhuse. Der er så også mange pixels, men det interessante er herovre, der kan vi se, hvor mange kvadratmeter det er. Så det er altså, og det er jo engelsk komma, så det vil sige, at det er 200 millioner kvadratmeter. 200 millioner kvadratmeter ifølge denne her arealklassifikation er drivhuse. Det kan være, at I endt med et lidt andet resultat, i og med, at I formentlig har fået flere klasser. Hvis I har flere klasser, for eksempel en, der hedder drivhus 1 og en, der hedder drivhus 2, ja, så skal vi selvfølgelig lægge de to sammen, når I skal finde ud af, hvad det samlede areal, der er dækket af drivhus er. Godt. Det vi så også kan gøre, det er, at vi kan eksportere vores billede til Google Earth og lige se, hvordan passer det med virkeligheden. Og det vi gør, det er, at vi går ind under File, Export, View as Google Earth QMZ-fil. Og vi vælger så at gemme det. Og jeg har allerede gemt det, så den skal lige overskrive. Men nu skal vi så lige finde billedet og dobbeltklikker på det. Og så kan vi se, så kommer vi faktisk ind i Google Earth, og det er lagt oveni. Og fordi at jeg havde gjort alle de andre klasser gennemsigtige, så er der altså kun drivhusene, der er blevet gule i det her tilfælde, så jeg kan se, hvor de er. Og det vi kan gøre nu, det er, at vi kan se, vi kan slå dem til og fra her. Så vi kan se, passer det så nogenlunde? Ja, det passer egentlig meget godt sådan overordnet set. Hvis vi går ned og kigger i detalje, så kan du se, at i den type klassifikation, som jeg har valgt, altså med kun 3 klasser, så er der altså områder, som ikke er kommet med. Og det kan jo skyldes, at dels opløsningen i satellitbilledet, som er 30 x 30 meter, men det er nok også et spørgsmål om, at jeg havde kun givet den mulighed for 3 forskellige klasser. Hvis I har valgt lidt flere klasser, så har I formentlig fået et lidt bedre resultat. Så det vi kan konstatere ved at få det ind i Google Earth, det er jo, at vi har fået en rimelig god dækning af de drivhuse. Vi skal selvfølgelig også huske, at det er opdaterede billeder, der er i både Google Earth og satellitbilledet. Satellitbilledet er fra 2015. Men det vi kan vurdere her, det er, at ja, vores resultat på ca. 200 millioner kvadratmeter passer nok meget godt med virkeligheden. Så det kan vi arbejde videre med.